Selvom hårde tider rammer, bare lad være med at tænke. De vender ryggen til dig, sætter dig for ingenting. Bror, mens manden den er gemt, til du er helt alene i verden, når du føler dig glemt. Hvor de hen? Ingen er der for dig, når det er varmt herude. Ingen sjæl, selv vinden den er stille, når der er larm herude. Så ikke tænk på folk, om de er mad eller mor, der har lidt hovedet op.